Hvad så, Peter? Sådan.
Det er ærgerligt. Du spiller så fucking om til langt. Ja, det gør jeg. Men det er ikke godt. Nej, jeg kommer her. Jeg står nok. Godt, der blev det egentlig meget meget. Det er godt.
Perfekt, op efter. Kom nu. Nej, nu skal jeg nok. Kom. Man meget skæv lidt, ikke? Okay. Brænde. Bare brænde.
sidde her i de bløde fornængelser nu imens. Og se noget god paddel. Vi snakker lidt om, at de her bolde for bløde, eller de er gode nok. Jeg har haft en åbner. Det er 3 uger siden, jeg åbnede den. Det skulle bruge hårdt. Det er Christian sagde. Og du får sådan de her bolde. Det skal stoppe af. Han skal også være Ja. Jeg tror ikke selv, han ved noget. Hey Henrik! Heinrich, hvor er du? Jeg har gået med deres fodboldsko. Jeg er bare sådan en Det overvejer jeg også, men det hælen på mine, de er meget smalle, så jeg er bange for at brække op med det. Ja, jeg var faktisk også til det sådan fucking højt hele min her, så jeg var lidt bange, men jeg tænkte, det går sgu. Jeg har spillet med dem en gang, men der gled jeg før rundt i dem, fordi så den helt slidt. Jeg kan godt tage Birken til her. Jeg kan også spille sokkerbød. Det er jo der også en ladestation her. Der er det hele her, vel? Okay, jeg troede, det var blod. Ja, det tror jeg også. Det er så Hvorfor har vi kunnet spille det? Jeg får virkelig lidt sofa i stedet. Det er bare paller, vi sidder på. Det er virkelig ikke. Det sidder virkelig godt. Mig kan huske. Jeg har også købt den. Du skal kun køre topspin, Christian. Ja, det er det bedste. Topspin, det er ikke tennis der. Så længe du bare skruer ned i banen, så er det fint. Altså, jeg plejer at være stærkest i at save. Nå, Det er fucking dårligt til. jeg laver bare tyresave nede i hjørnet. Jamen, det er også Okay, den er varm, den der. Jeg tror, jeg kommer til at grine meget på det i dag, hvis jeg ikke skulle have før i tiden. Jeg tror, jeg lige Det er den der paddelsnæring, vi stod og var catering for i går, ikke? Ja. Jeg har aldrig hørt nogen blive så sur før. Altså, der var råb og skrig, og det var smadret og spande ind i glasset og alt muligt Okay. pis og lort. Den der spillede havde deres egen træner med og sådan noget. der er folk, der Jeg tror, der var 20 baner derinde i den der lade der. Okay, holder det helt, du. Også fra far af. Okay. Stavi. Det var ingenting. Det var min gamle debat. Man kan også godt mærke forskel på de her. To med folk til at skylde, hvis det var, men ikke lige. Det er det sådan rigtig nu. Det kan Christian spille. Det var bare sådan... Giv det til Polo. Polo skal ikke spille med det her. Han kan ikke finde ud af at styre det. Det er alt for topline. Det er alt for glas. Jamen, skulle alle Hvad har han lavet her? alle Har han slået konen med med battet eller hvad i hovedet? Alle er kendt for noget gode ting med battet. Det hører i hvert fald. Han har slået konen i hovedet med battet. Jeg føler alt patten der på dyrt. Men jeg føler, at man kan få ret gode tilbud nu, altså hvor det ikke er lige så hype. Hvor der er sådan en vandstation nu, bare ude på toilettet, man føler noget. Ja, tænker jeg. Tag det helt roligt. Vi har banen, så langt så det. 2 minutter. Just leave it, man. Nå, Polo, skal vi starte sammen, så kan jeg lige varme op. Ja. Så smasher jeg det ud bagefter. Vi kører lige lidt opvarmning, hvor vi bare lige står og Ja, selvfølgelig. Han har, okay, skrinerne er Anders griner over, at vi joker med, at han har taget merch med, men han går rundt i en Joe the Juice, tror jeg. Så Gør han? Han har jo merch. Han vil ikke rigtig indrømme. Så er vi klar noget? fuldstændig klar. Nej. Jeg når ikke noget som helst. Jeg skal lige hjem i badet. Det er et fedt initiativ. God padel. Det starter meget det her. Hvis bold er det. Ja, men der er brugt. Hvad kaster du bold der derinde? Tag det helt. Nå, men god tur til... Til United Bluff. Ja, jeg har jo fået et grønlandsflag, som jeg sætter pris på musen. Og så kører jeg rundt i Trumpland og ser, hvad der sker af samtaler. Men der var en, der advarede mig, han sagde, prøv at høre, hvis du tager på værelse, som jeg gør, så kan der godt komme nogle relativt ubehagelige samtaler.
Men så sagde jeg, jeg tror ikke, jeg ved, hvordan det grønlandske flag ser ud. Nej, det er rigtigt. Altså, jeg var ude i en samtale med 2 voksne amerikanere engang, og hvad for nogle stater vi havde besøgt. Ja. Og så sagde jeg også New Mexico. Well, that's not United States, he says. That's Mexico. Okay. Jamen, det er meget fedt. Det er meget fedt. Der er mange af dem, der ikke har været ude af Ja. Nogle af dem tror, at det Nordamerika er USA. Jo, Det er det. ja, det gør Trump blandt andet, ikke? Han vil have, Tilbage til skøjte havskant. Nej, det er det. Altså, hvad er det for noget? det er indgået en aftale for mange år siden. Om at leve en grænse der, ikke? Der var nogle meget fine skriv, som selvfølgelig ikke påvirker noget som helst, men meget fint om det der. Det virkelig sammen med hans storebror, som så vender ryggen til en, og som Canada har skrevet. Og så læste de Mettes lange indlæg om lidt det samme. Jeg kan ikke være med det. Nu har vi stole. Hvad? Jeg kan ikke med det. Ja, det er rigtigt. Ja. Jamen, hun har jo vist sig at være okay i krigstider. Det har hun jo. Er det rigtigt? Det var vel lidt svært. Hvordan kan det være? Det kan bare ikke.